Rikke. Undskyld. Jeg er ikke noget fugle. Okay, så lad gå. Hallo, Finn kan godt lide den der fløjte, tror jeg. Han render rundt med en rød snor i hånden, hvis du er interesseret. Ja, jeg har sådan nogle sjove shorts på. Ja. Og gråt hår og en rød snor i hånden. Ja. Hvis irriterende sko. Ja, og den også kan så den mega irriterende skoleinspektør. Ja. Jeg ved ikke, kædermaleren skal her der. Du har taget billeder af dit ur. Hvad? Du har taget billeder af dit ur. Ja. Og I love music. Og så billeder af fjernsynet. Nej, klokken var 1 om natten eller sådan noget. Klokken var Og omkring. dele sin M&M's op. Kæft, det er så sjovt på Facebook. Har vi nu ikke lov til at kede sig lidt? Nej. Nej, Høre musik eller ikke så meget i hvert fald. Nå, undskyld. Jeg hørte man gjorde det med Rikke. Rikke, jeg hørte altså også musik, mens jeg Det er jo sorterede den. lige så meget, har jeg kedet mig.